Hej YouTube, og velkommen tilbage til min YouTube-profil. Mit navn det er Anton. Jeg er dit foretrukne sted for anmeldelser af ny musik på den her platform. Og i dag skal vi noget særligt, synes jeg, på en eller anden måde. Altså selvfølgelig anmelde og reagere til det her nye album fra Thor Farlow, der hedder Fri. Thor Farlow, som sådan jo siden, hvad jeg også stadig formoder på en eller anden måde, at City Boys sådan brød. Af de to jo måske primært har vist sig at være den, som har mest sådan staying power, i hvert fald i forhold til mange af de singler, han har udgivet på det seneste, som har været helt virale jo. Tænk på en sang som Hej, som jeg ikke kan slippe for på noget tidspunkt i løbet af døgn. Den florerer alle steder på mit TikTok-feed og den slags. Eller en sang som Alt det med Noah Carter, hvor at, han har en genial sample med på det nummer. Selvfølgelig også det meget nummerets sample, der carrier det, men trods alt stadigvæk, det virker som om han er på sådan en relativt sådan gunstig, kreativ streak her, og det er sjovt at observere hans karriere udvikle sig, for jeg føler på en eller anden måde, han har netværket sig frem til popstjernestatus. Altså han får features for de største rappere i Danmark, Noah Carter, Mads, og vi har også Casey og Sivas med på det her nye album. Og det er lidt sjovt, fordi sådan på papiret Thor Farlow jo ikke sådan det største musikalske talent. Det tror jeg ikke, jeg fornærmer nogen, når jeg siger. Men stadigvæk sådan, har opnået den her sådan, ret urørlige popstjerne-status de seneste par år. Og hans debutalbum, som kom ud for, ja, det er snart nogle år siden. Nye minder selvfølgelig. Det er 4 år gammelt nu. Som han jo fik produceret fra start til slut af Jens Ole McCoy. Og på samme måde har Jens Ole også hjulpet ham med at producere det her nye album her, Fri. Sammen med Robert Jenne og nogle andre producer også. Men ja, sådan, jeg føler på en eller anden måde, han er sådan den ja, som sagt, jeg føler sådan, han har netværket sig ret altså effektivt igennem den her karriere, han har skabt sig sådan på bagkant af City Boys-fænomenet. Og nogle gange er det ret godt, det han laver, og andre gange er det sådan lidt mere, du ved, gennemsnitligt dansepopmusik. Jeg har da haft glæde af det. Jeg kan rigtig godt lide den, han lavede med Kundo også tidligere i år, noget siger mig, men desværre er der ingen af de sådan stærke singler, altså Alt det, eller noget siger mig, som er dukket op på det her nye album. Vi fik en enkelt single sidste uge, eller forrige uge, som var den der Fri titeltracket. Og så har han lavet en ret genial sådan kampagne, eller sådan promovideo til den her, den her nye skive, hvor det er ligesom sådan en reklame, som om den sådan foregår i nullerne, og det er sådan en reklame for CD'en Fri, der udkommer. Som jeg synes er en meget sådan sjov, nostalgisk måde at brande sit nye album på. Men jeg er der ingen grund til, at det her ikke skulle blive spændende på en eller anden måde i hvert fald. Så jeg glæder mig meget til at høre det her nye, album. Jeg synes bare, at vi skal, uden at spille hverken min eller jeres tid, yderligere skal hoppe ud i det. Den her første sang, den hedder De Her Dag. Jeg følger bare lyset, må nogen sætte i samtidig. Jeg tager mig lidt for meget de her dag, dem de har facade, de burde tage det af. Fokuser på mig. Du behøver ikke at sige noget, bare følg med mig. Du behøver ikke at sige noget, bare følg med mig. Alright, det var første nummer her, De Her Dage. Og der er på en eller anden måde noget sådan fuldstændig gennemsnitligt klassisk over sådan, det er sådan en Thor Farlow textbook, Thor Farlow nummer det her. Jeg har de her sådan poppet, dansable instrumentaler her, sådan en rimelig generisk kærlighedssang her. Altså sådan tekstskrivning her er jo ikke sådan på den måde vildt opfindsom. Det er meget sådan, at han gør ikke rigtig nogen fortræd med det her nummer, men jeg føler så også, fordi jeg ligesom er så på en eller anden måde run of the mill, også i sådan Thor Farlow-regi, at det er også lidt uinteressant, det her første nummer her desværre. Og det lyder jeg, som siger, meget som alt muligt, jeg kender Thor Farlow for i forvejen det her. Nogle gange, som jeg siger, sådan, så har han ligesom den her evne til ligesom at lave et andet sådan event. Om det så er den her Dodge High-single eller sådan, når han sampler noget genialt. Men så når det her, det bliver sådan, det bliver for low impact, altså det bliver for uinteressant. Hvad er ligesom idéen med det her nummeragtigt? Det virker sådan rimelig altså det er fint, det er helt tilforladeligt, men det er også totalt ufarligt, og man slår sig slet ikke på. Der er rigtig nogen, der kan slå sig på det her. Og derfor synes jeg også, det er lidt kedeligt måske første nummer her. Alright, lad os prøve næste nummer, som er usynlig. Kom her. Jeg føler mig svag, når du ikke er ved min side. Du ved, hvor langt vi kunne tage det. Snubler længere uden at falde.
at få det sagt. Det er svært at snakke uden øjenkontakt. Har du et svar til mig, for jeg har spurgt mig selv for længe. Men det betyder ingenting, hvis jeg er usynlig gennem dine øjne. Hvis jeg er usynlig gennem dine øjne, gennem dine øjne. Alright, usynlig her, det var næste nummer. Og jeg har det måske lidt på samme måde med det her nummer, som jeg havde med det første. Så sådan, der er jo noget med det her sådan, meget sweet, sådan, nærmest sådan sukkersøde, de her popinstrumentale, den her sådan, de her guitar, sådan insisterende guitarspiller, de her sådan, cute sådan, små klavernoder, der kommer ind og sådan noget. Jeg føler ikke sådan, der er nogle sindssygt sådan, sjove idéer på det her indtil videre. Det er meget gennemsnitligt. Jeg synes heller ikke, igen som jeg sagde med første nummer, det er sådan rimelig tilforladeligt det her. Det går ingen fortræd overhovedet, ligesom. Og så bliver det også bare en lille smule kedeligt for mig, tror jeg, tænker. Det her omkvædet var til gengæld lidt mere catchy end det første, synes jeg. Det første var lidt kedeligt også. Men det her, det sidder lidt bedre fast, synes jeg. Sådan melodiskrivning er noget bedre. Og det var også noget, jeg synes, han gjorde så formidabel på sin debutsingle, på den der Alene, hvor jeg synes, at altså, melodierne var totalt awesome. Og der var den der sådan 80's altså, disco-pop-lyd, der også lidt mere. Det er det så ikke så disco-lyd som første nummer, for eksempel. Men dengang han lavede den der Alene, der var sådan den der sådan, disco-lyd lidt mere sådan, tilforladelig, føler jeg. I dag er den jo totalt udvandet. Men ja, den her var lidt kedelig. Altså sådan en sang, der handler om en dame, som ikke ligesom ser ham. Han har masser af forbindelser til alle mulige damer. Der er lige en af dem, som ikke ser ham. Det og I guess, det er jo sådan på en eller anden måde en klassisk sådan charmetrolls-fortælling her. Men, og så på den måde er han jo sådan stærk nok i sin identitet og i sit brand. Og han er jo et rigtig stærk brand, Thor Farlow. Men jeg synes stadigvæk sådan, de her sange gør ikke nogen fortræd. Det er, man kan ikke slå sig på dem. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Så derfor er det helt fint, men det er også lidt kedeligt. Alright, lad os tage næste nummer, som er titeltracket, som var Fri. Som jeg har hørt en enkelt gang, men lad os bare åbne alligevel. Jeg mangler svar. Vil du forklare det, du ikke fortæller? Hvorfor går du rundt og spænder ben for dig selv, når du ved, at vi to vil kunne slå tiden i hjælp? Føler du dig fri? Hvis ikke, så lad os gå. Jeg kan se dine øjne. Skal vi to finde ro? Sig, at du vil tage med. Vi behøver ikke blive. Der er intet, vi skal nå. Ikke flere løgne. Alright, det var Fri, titeltracket og singlen. Jeg synes, den er meget udmærket, den her. Den har i hvert fald noget instrumental, sådan den der punchiness-instrumentalen er meget dansabel. Jens Ole McCoy her på produktionen jo selvfølgelig. Hvad sker der med min computer nu? Sådan der, sorry. Jens Ole McCoy jo selvfølgelig sådan gudsbenede producer. Og jeg kan godt finde ud af ligesom at strikse et godt popbeat sammen til Thor Farlow. På den måde er deres makkerskab jo meget sådan effektivt faktisk. Og det her omkvæd er rimelig sticky, det sidder ret meget fast. Men igen, sådan en sangskrivning her, altså sådan, den er fuldstændig sådan, altså generisk i teksten her, totalt generisk. Altså det bliver ikke mere sådan mere generisk end det her, føler jeg nærmest. Og det er jo også okay, synes jeg, nogle gange, altså hvis den her sang er så lidt til, altså ligesom, kan man ligesom undskylde det lidt, fordi jeg synes, beatet er sådan ret fortrinligt, så er det okay, men stadigvæk, de skal jo gerne ligesom hænge sammen, at der er noget god sangskrivning, noget godt beat, hvor jeg synes, at beatet her, og Thors, den her sådan drengede popvokal, han har, den er jo ikke sådan, det er som sagt, som jeg sagde i starten, han er ikke det største sådan musikalske talent, det tror jeg ikke, nogen vil påstå, at han var. Og den er sådan, den fungerer helt ok oven på den her instrumental her. Så igen, mange af de samme sådan kritikpunkter, jeg føler, jeg kan smide efter det her. Jeg kunne godt tænke mig, at Thor var lidt mere adventurous, tror jeg. Særligt, når man vælger at udgive et album her. Han kan ligesom godt være en gang imellem, når han laver en single, men det som allerede her, de første tre sange er også meget sammenlignelige i sit udtryk i virkeligheden, ikke? Alright, lad os prøve at høre næste nummer, som er Hinanden Interlude. Okay, vi tager bare næste nummer, Hjertet til Selv. For mig, følelser der var nye for mig. Du fik alt det bedste fra mig, vær der tilbage. Men jeg lover dig, at hvis jeg kunne, så var jeg hos dig i nat. Ja,
kan gøre det bedste af mig. Klar til at låse mig ned i min bedste alder. Jeg lander i med begge ben som en længde springer. Bliver nødt til at putte mine følelser på hold. Det er klart, at man ikke ved, om man er købt eller solgt. Håber min besked er blevet leveret som vold. Da hvis du ikke er hele vejen, er mit hjerte så koldt. Hvis kærlighed kunne købe så mit hjerte til salg. Alright, hjerte til salg her. Det lyder i hvert fald som et kæmpestort hit, det der helt sikkert. Så det er meget fedt jo. Jeg kan også meget godt lide den der, sådan, det der omkvæd med at sige, hvis kærlighed kunne købe som mit hjerte til salg. Det føler på en eller anden måde en lidt sådan original, sådan lyrisk idé i hvert fald. Og Kesias vers er også rimelig godt. Altså det passer rigtig godt ind i den her den her lille kærlighedshistorie. Og jeg synes, mange af hans linjer var ret gode. Det der med at lande med begge ben som en længdespringer, og generelt sådan, det rimede ligesom stort set hele vejen ned igennem. Det var ret imponerende, synes jeg. Lidt mere punchy instrumental her. Det var klædet altså det er sådan, eller sådan rimelig statiske, sådan lidt mere monotone udtryk pladen har haft indtil videre. Det var sådan, det var lidt mere sådan, det havde lidt mere lyst til at hoppe og danse til end så mange af de andre sange. Så det lyder helt klart som en hit i hvert fald, det her. Det er ret sikker på at blive et ret stort hit. Casey er rimelig veloplagt, instrumentalen er der. Ja, så det var meget udmærket nummer, det der, synes jeg. Helt klart. Alright, lad os tage næste nummer, som er Hver Dag, og det er jo simpelthen featuring Sivas. Lad os prøve den. Jeg har tænkt på dig længe, men jeg ved ikke, hvor det fører hen. Spørg mig selv, hvad er der du galt med mig? Jeg troede på de ting, som du sagde til mig. Er det som om, jeg har gjort noget galt? Er det som om, jeg har gjort noget galt? Jeg ved, du går igennem ting og sager, men vi snakker alt for sjældent. Yeah. Vi snakker alt for sjældent. Og jeg har stadig samme nummer, ved du, at jeg bare kan ringe. Smooth operatør, ligesom Sade. I mod solnedgang, yippie-kaj, yeah. Spørg mig selv, hvad er der du galt med mig? Er min kvinde? Er det som om, jeg har gjort noget galt? Alright, Hver Dag. Med Sivas her også. Den synes jeg kunne rigtig godt lide, den instrumentale. Det var sådan lidt city pop-agtig. Og jeg synes faktisk Thor Farlow eksisterer ret fint i den her sådan ramme med det her sådan lidt city poppet popmusik. Til gengæld Sivas her vers er sådan lidt rough. Han er lidt svært ved at få det tænkt sammen, føler jeg ret meget af tiden. Han har stadigvæk sådan nogle meget Sivas-agtige linjer. Altså smooth operatør ligesom Sade. Ingen modsvundet gang i BKIA, siger han modslutningen her. Der er noget sådan, der er noget af det, der er okay, men det er sådan, han har lidt svært med at få det til at hænge sammen, sådan rent rimmæssigt. Men den her æstetik, synes jeg var ret fed, men i stadigvæk er, og så var der den her sådan, instrumentale sådan, brosektion, som dukkede op på gangen, som jeg synes var nice, at den var der, men det var som melodien godt kunne bruge lidt mere, sådan, give lidt mere gas der. Det var bare, dit. Der kunne godt have brugt, at fordi det ligesom får sådan en instrumental pause der, så måtte den godt flagre lidt og være lidt flyvsk. Det var lidt ærgerligt. Det var lidt spild potentiale, følte jeg. Men der er et eller andet sådan instrumentalmæssigt der, som jeg synes var sjovt. Eksekveringsmæssigt igen sådan lidt run of the mill, lidt generisk. Sangskriven igen her, ret generisk, ikke? Men det er også sådan, altså igen, det er måske også bare lidt hans rolle, Thor Farlow her, som jo også cater til et bredt publikum. Og hvordan gør man bedst det? Det gør man måske ved bare at skrive noget, som rigtig mange kan se sådan en lille smule i. I stedet for noget rigtig sådan profound, ikke? Og det var også okay. Personligt er det bare ikke lige noget, jeg er sådan mega vild med. Alright, nu skal vi have næste nummer, som jeg kender os. Interlude. De kender os, ved hvad de skal forvente os. Min papagøjne er skudt, jeg ramte plet på, der er gået længe nok. Og kigger snu, energi en Pikachu. Hvis jeg valgte at ikke skænket os et blik, de stiger nu. Stadig jari, bare med lidt bedre udsyn. Okay, kender også interlude her. Den er også ligesom stadig på samme måde som mange sange er stadig på vilde dage. Så det var selvfølgelig en lille reference til det. Det synes jeg måske er meget cute. Men sådan, altså Arty Arty kommer ind her og leverer rimelig gennemsnitligt vers. Han har også en ret cringe linje med at energien Pikachu. Lidt ligegyldigt nummer her, føler jeg sådan, hvad er pointen med det her? Det er jo ikke sådan, fordi at Arty Arty siger et eller andet sådan vildt interessant her heller. Altså det var lidt random, måske. Men det var et okay sådan trap beat, men det var heller ikke særlig bemærkelsesværdigt på nogen som helst måde, det her nummer, desværre må jeg sige. Alright, næste nummer, det er Thor Farlow og Mads med Op Det. I
jo et godt makkerpar. Jeg håber, at der er noget kemi her. Lad os prøve at høre det. Skal vi bare droppe det? De vil aldrig toppe det. Hvis de vil, må de op det. Hvis de vil, må de knokle. Og jeg svæver, svæver. De vil have mig hele natten, men det kan de ikke. De vil være ligesom mig, men det kan de ikke. Skal vi bare droppe det? De vil aldrig toppe det. De ser, jeg stiger til værs, så nu vil de have et værs. Knokler ind til jeg 70. Bror, du skal ikke komme på tværs. De her dage, det er en sprinter, når vi hopper ind i bilen. Stadig begge benene oppe, derfor ingen af dem kan toppe det. Prøver bare fordoble, tør fortælle dem, de skal droppe det. Skal vi bare droppe det? De vil aldrig toppe det. Alright, det var op det. Ja, den var okay. Igen, den er lidt low impact, den her. Jeg synes, Mads vers her er igen ret godt. Og Thor, som ligesom sådan prøver med sådan noget lidt sang-rap her. Altså meget... altså, det er han jo ikke... Altså, det er han ikke vildt god til, må jeg sige. Og sådan den her... Selvfølgelig den her sådan klassiske på en eller anden måde rap-braggadocia-energi, som man prøver at tabe lidt ind i på sin egen TF-agtige måde, men det bliver lidt udvandet, synes jeg. Og så er det rigtig nok, så har han ligesom Mads med, som skal ligesom løfte den opgave lidt sammen med ham. Så det, jeg synes, ideen er ikke meget god, men altså masses vær så godt, og alle tidspunkter, Thor Farlow prøver at rappe lidt, er rimelig rough. Altså, det er han ikke vildt god til. Det kan han selvfølgelig nå at blive, men for nuværende synes jeg, at det var ret rimelig op ad bak. Men Mads, som jeg siger, ret stærkt vær, så han havde så sådan en ret god sådan, serie af rig mod slutning, hvor det sådan var meget kompleks, som jeg synes var vildt. Han har jo noget teknik, som Thor aldrig nogensinde får. Det er også måske, fordi han står i kontrast til Mads her, som man ligesom kan høre det endnu mere, hvor ikke talentfuld en rapper-sanger-agtig type Thor Farlow er her. Men ja, er desværre igen lidt low impact mange af de her numre. Næste nummer, lige her. Når du har noget at miste, vil du gøre alt i verden, for tiden går i stå. Tilgiv mig, hvis det gik for stærkt. Jeg har lagt tid i det, prøv at vise mit værd. Det der sker lige her, yeah, yeah. Hvis du har noget at sige, så lad være med at pakke det ind, for jeg forstår. Det der sker lige her, yeah, yeah. Alright, det var lige her, som jeg nu ser lidt søvnig ud, og det er jeg også, men den der sang, følte jeg også var sådan en pille af møde. Altså, den er sådan lidt citypoppet influence her, synes jeg er meget cute, men den er bare sådan, den har kommet intet nyt, vi ikke har hørt på nogle af de andre sange på albumet indtil videre. Og det er også en stor kritikpunkt, jeg kan sige med det album her, det er sådan, der er ikke sådan stor variation i sådan i genre og i æstetikker og sådan, det er meget sammenlignet meget det her. Og det er også virkelig ærgerligt, synes jeg. Så jeg har ikke rigtig sådan mega meget at sige til den derude, jeg synes bare, at den blindede og tilføjede ikke ret meget til det album. Desværre. Næste nummer derude, Interlude. Når jeg åbner mine øjne, ser jeg dig. Så jeg lukker dem i, fordi hvis det var forbi. Okay, derude interlude. Jeg fik heller ikke nævnt tidligere den, der hedder Hinanden interlude. Det virker lidt som om, det er sådan nogle sangideer, som Thor Farlow har haft, som bare lige er blevet til noget. Så i stedet for ligesom at, I guess, scrap dem og drop dem, så får vi sådan nogle optaget på en eller anden telefonmikrofon, sådan i studiet-agtig version. Og det fejler måske også lidt at se pointen i, I guess, hvorfor. Vi missede den her, ej, hvor ærgerligt. Det føler jeg ikke, fordi jeg føler ikke, det lød sådan synderligt spændende i forhold til meget andet, vi også rejlede har fået på albumet, så dem havde jeg måske bare personligt fuldstændig udeladt, fordi jeg synes ikke rigtigt, de tilføjer sådan rigtig noget. Jeg er lidt pessimistisk på det albums vegne, men jeg glæder mig rigtig meget til den her sang specifikt, som er med Bette. Bette, som jeg føler har haft en vanvittig streak det seneste års tid med sine singler, og så også hun optrådt på det seneste af Parker EP, hvor de havde en rigtig fortrinlig sang. Så den håber jeg er god. For fanden i helvede, den håber jeg er rigtig god. Lad os prøve at høre. Må jeg være ærlig? Jeg kunne ikke give dig det, du fortjent. Kan ikke spole tilbage i tiden og ændre ting. Men jeg kunne komme forbi dig. Sig, hvis du har lyst. Nu er jeg bare ærlig.
kunne komme forbi dig. Sig hvis du har lyst. Bare lige et par timer. Det er for tidligt. Alright, shit, man. Alright, vær ærlig her, synes jeg var fucking fed, faktisk. Rigtig, rigtig nice nummer. Selvfølgelig ærgerligt det første eller sidste nummer, som er sådan ægte hoptur over, men det var ret godt, det her nummer. Super fed sådan house-produktion her. Det var Robert Jenne og Carl Barsk produktion. Det fungerede sindssygt godt for mig. Og rigtig sådan fint doseret, den her feature her. Jeg synes, hvordan at spille ligesom først, du kommer lige op på sådan et form for sådan omkvæd-agtig sektion her, hvor hendes stemme er sådan lidt væk. Og så får hun, så har de ligesom sådan et duetstykke på andet vers, og så synger de så unisont på sidste sådan del af nummeret, hvor det blev rigtig godt, synes jeg. Thors Farlovs og Bettes vokal klinger ret smukt sammen, faktisk, synes jeg nærmest. Ja, men en sjov sådan houseet sådan instrumental her, det var sjovt, og det er måske også bare fordi, vi har fået så meget af det, sådan, meget af det samme sådan soniske udtryk indtil nu, og så ligesom at få noget andet her, det var ret tiltrængt, helt klart, på albumet. Men igen, det var en sjov idé, godt eksekveret. Fedt at ligesom at hoppe lidt ud i noget andet her mod slutningen. Desværre har vi slet ikke rigtig haft den her eventuelt på noget som helst andet tidspunkt på albumet, så det ærger jeg mig ret meget over. Men Bette jo også, jeg må bare sige, synger jo helt vildt godt. Måske en af de bedste sangerinder i Danmark lige for tiden, hende er jeg godt nok ret tosset med. Den var god. Den kunne jeg rigtig godt lide. Fucking ærgerligt, der ikke var noget mere sådan af det. Og så synes jeg faktisk også, at den kunne godt have fortsat lidt. Den var så fed, den her house-produktion. Så slutter den ret bræt her mod slutningen. Jeg kunne sagtens have hørt et minut eller to mere, føler jeg nærmest, med det her. Det kan også være, det var blevet langt, men jeg kunne godt have hørt et minut mere måske med det her. Alright, det var ligesom det her album her, Fri, Thor Farlovs andet soloprojekt. Og jeg tror sådan, nu har jeg sagt det nogle gange, men jeg tror ligesom, at Thor Farlovs styrke, det er, at han er sådan mega let. Det er meget let at forstå Thor Farlov. Han synger meget om damer og om kærligheden. Det er sådan det. Det er mega ufarligt det her, så der er også helt vildt mange, som ligesom godt kan relatere til det, tage det ind, måske endda blive fans. Men det er også så ufarligt, at det aldrig rigtig bliver spændende på noget tidspunkt, sådan for alvor, synes jeg. Og jeg havde måske aldrig rigtig forventet, at Thor Farlov ville sådan eksperimentere helt sygt. Og det synes jeg måske ikke nødvendigvis, han skal. Men bare sådan en lille idé, som her at være ærlig mod slutningen. Som jeg synes så fungerede sindssygt godt. Det er simpelthen for sammenlignet alle de her numre, de er simpelthen for ens i sit udtryk. De handler om det samme langt det meste af tiden. Jeg føler heller ikke, han kommer med noget sådan et eller andet, hvad er pointen her? Jeg føler ikke rigtig sådan ideen står så klart for mig med det her album her. Det mangler måske lidt noget personlighed, ikke? Apropos noget af det, jeg talte om i en af mine tidligere videoer. Det kunne godt blive populært det her. Jeg tror også, at der er ret mange, som synes, det er meget udmærket. Men for mig er det bare totalt ufarligt og lidt kedeligt. Jeg tror jeg meget var det, jeg tænkte. Når jeg har tænkt lidt mere over det her album her og hørt det lidt mere, står der en rangering herovre på en skala fra 1 til 10. Og så kunne jeg godt tænke mig at høre ned i kommentarfeltet, hvad I synes om det her album her. Kunne I lide det, kunne I ikke lide det, og hvorfor? Fortæl gerne. Og kunne I lide videoen, så husk at like. Og kunne I ikke lide videoen, så husk at dislike. Det er også okay. Yes, det var det. Vi ses meget, meget snart igen til noget mere YouTube content. Ha' det godt så længe. Peace.